Hej mor og far, så er vi kommet. Starten af grunden. En ret stor grund, det er en dobbeltgrund. Og vi går ind. Det er et ældre par, der har haft det. Så vi skal sælge det. Den er fyldt mobileret. Den ligger ret godt. Den ligger sådan midt i det hele. Lige ved faktisk den der runde parkering, hvor vi var. Eller ikke parkering, men den der, hvor man kørte hen. Det ligger midt i, så der burde ikke være så forfærdeligt. Og et skur, hvor så der er tilknyttet drivhus. Og det følger vist, det meste af det følger vist med. Og ekstra have med et lille skur også der. Så der er plads til, at man kan lukke hunden ind, eller lave en lille fodboldbane, eller fage, man har lyst til. Gammel tag, men til gengæld er der lige udskiftet nye vinduer i, så det er sådan nogle, som vi havde på Humborgvej, som vi har nu i Sylgade også. De der hvide, man kan skifte ud. De kan vi stå også åbne, så det er jo skønt. Fliserne. Gamle fliser, men det er sgu fint nok. Nyt hegn. Og igen baghaven. Og der er så den anden side, og der er så ikke nogen naboer, så det er jo meget rart. Og så er der så en nabo der. Og en nabo derovre. Så det er jo. Så inde i skuret. Der følger der nogle ting med også. Jeg ved ikke, om I kan se det med lyset og sådan noget. Men der er også lidt forskellige pjat derinde, der er bænker og nogle ting og sådan noget. Så når man har til at lave noget, så går vi ind på den anden side. Som er indgangen til paladset der. Og det skulle vist være spildevand det der. Men det er kun fra vandhanen. Og frontpartiet. Og hundene. Er du ærgerlig over, eller hvad? Hvad? Det er du lidt ærgerlig over, eller hvad? Så nej. Nå. Vi har jo 3 piger, som den fjerde pige, hun skulle komme også, og det er bare godt. Og så kommer vi så ind, som så er køkken. Der er en rimelig stor størrelse, der er plads til det rimelig store bord også. Der er en stor plads. Komfur. Der er så lige en ting med gulvet her, som enten de kan få lavet, eller hvis han sagde, lige prøv at se, den er lidt blød her. Og han har så åbnet op og sagt, at det her stykke her, vi går nu, cirka en tredjedel af gulvet, det er rådden, så det skal lige lagt nyt af. Men det kunne han sagtens gøre, sagde han. Og ellers så kunne vi selv støbe noget beton, hvis det var. Hvis inde i selve stuen, den bliver solgt fuldt møbleret. Så på minus, når hun sagde, at det kunne være, at hun ville have nogle nips-ting med hjem, men så er det fuldt møbleret. Så det er jo fedt nok. Og lille tv. Strøm er der, men det er fra et lastbilbatteri, der kører. Og så toilettet, som så de siger, at altså, der er ikke noget rigtigt toilet i som sådan. Så det skulle man så installere. Med toilet udenpå. Ellers så er naboerne. En nabo væk er hvad nu det hedder, toiletpladsen, men der kan man selvfølgelig altså installere en septetank eller et eller andet, det ved jeg ikke hvad det koster. Prisen er 28.000, hvilket er tilsvarende hvad der var for investeringen sidste år. Så det er jo fint. Og så er der lige det sidste. Det er 10 gange bedre. Og hun. Skal du have lukket køleskabet op, så kan kigge? Ja, jeg tænkte, jeg vil lige ind og se her. Så er der så et lille sted til en lille opbevaring, hvor der så samtidig også er køleskab. Og nedenunder. Nu skal jeg lige gøre for at se her. Kom videre. Der kan I så se pladsen her. Det lykkes. Tak.
Der kan I så se her, der tror jeg, at det er en fryser, vi har deroppe. Ja, det er øverst en der. fryser. Ja, så det er jo meget fedt. Nej, en fryser, synes jeg. Ja, det er en Og fin den kører størrelse. på gas. Og det kører på gas. Ja, den kører på gas. Ja, og det gør... Lys, det kører på sådan en stor batteri, som Jan han kom med. Han har haft Ja. med hjemme og lavet op. Det er den første gang, den skal laves op. Ja, den har kørt i 2 år, tror jeg, han sagde. Ja, det skal nok passe. Og så er det gaskomfur. Ja, altså jeg bruger ikke ovn, Nej, men der er 4 blåser på. okay. Og den med det røde, der står uden for køkkenet, det er så det, jeg har med gasflaske. Okay, ja. Jamen, det er jo meget fint så. Ja, Og så er lige lidt plads der. Og så er der også plads herude, ja, hvor jeg forstår. ja, dejligt, altså. Men det var rundturen. Ja. Hej.